Det her er absurd. Jeg vil ikke finde mig i at blive afbrudt af en flok små unger. Vi protesterer over, at du kalder os for små unger. Vi vil hellere kaldes vertikalt svækkede prævoksne. Jeg kalder jer lige, hvad jeg har lyst til. Det er mig, der er verden. Vi protesterer over, at du kalder dig selv for vært. Du burde blive omtalt som dig med ører. Dig med ører? Jeg er ikke med. Det er der om lidt. Jeg hader dig, jeg hader dig, jeg hader dig! Vi vender tilbage efter reklamerne.